Vi hedder Here You Are, og vi er et firma, der holder til i Aarhus. Vi arbejder med soundbranding, og det er jo et fantastisk spændende område, som vi er vildt glade for at arbejde indenfor. Vi har udviklet den her lydidentitet til IT-forum ud fra nogle forskellige ord, som vi har fundet frem til omkring netværk, og vi har været inde omkring noget med nogle molekyler og nogle ting. Så vi har egentlig også gang i et edderkoppespind, men jeg synes, det var en negativ metafor, så derfor fandt vi mere ind til noget med noget tempo og de her molekyler og netværket og viden og inspiration og de her ting. Og ud fra de begreber har vi så komponeret det her stykke musik, og når man hører det, så vil man kunne høre nogle klokkelignende lyde. Det er meget, meget vigtigt for os, at der er et catch i musikken, så man kan genkende en melodi. Og når musikken spiller, så er der nogle klokkelignende lyde, der skal symbolisere molekylerne. Og så hører man nogle baglandslyde, hvor det er ligesom at dykke ned i netværket og få den her inspiration. Stevie Wonder, som er jo en fantastisk komponist og sanger, har lavet en sang, der hedder Sir Duke, hvor han siger, Music is a language of its own. Nej, music is a world within its own, with a language we all understand. Der var den. Og det, der er så interessant, det er jo netop, at musik taler til følelser. Og når vi går ind og arbejder, for eksempel IT-forum, så vil vi jo gerne kalde på noget, som IT-forum er mere end det, som man normalt brander sig på. Og der kan musik altså være en måde at få den historie foldet ud, sådan at man altså taler til følelser, mere end man taler til intellektet. Tingene skal jo selvfølgelig supplere, eller det vi laver skal supplere det, der er i forvejen i en virksomhed. Og så skal det samtidig være mere. Og det er det, musik kan. Det åbner altså op for en ny verden. Og det tror vi på er så essentielt i dag, fordi at vi lever i en verden, hvor ting går så hurtigt. Så det at huske noget, det kan man gøre gennem musik, og derved kommer virksomheder, der brander sig selv gennem musikken, til at stå meget, meget stærkt. McDonald's er jo det åbenlyse eksempel, fordi de har jo den der jingle, som vi kender, og de laver den om ind imellem, og alligevel kender vi den. Og går vi forbi tv, og vi hører den, så er vi klar over det McDonald's. Vi behøver slet ikke at kigge, og der er den jo. Altså det er jo beviset. DSB har jo også en fantastisk lille dang, dang, dang. Og den er vi jo heller aldrig i tvivl om. Når vi hører, så ved vi, det er DSB. I virkeligheden kan det være meget, meget simpelt. Og det er jo også det, vi synes er det mest interessante. Det er jo at forsimple tingene. I stedet for at gøre tingene store og voluminøse, så skal det forsimples, fordi det er jo der, vi kommer ind og taler til hjertet, frem for intellektet.